Jeg har haft et stort problem det meste af mit liv, og det mest irriterende ved problemet, det er, når jeg fortæller folk om det, så tager de det ikke seriøst. Jeg har lidt af søvnløshed i mange år. Jeg er blevet undersøgt for det, jeg har fået elektroder på hovedet, jeg kan ikke falde i søvn. Og det er så irriterende, fordi når man fortæller folk om det, så siger de, det må da være fedt, du kan se helt vildt mange film og spille PlayStation og læse og sådan noget. Nej. For når klokken er 4 om natten, og man har forsøgt at sove siden klokken 10:30, fordi man er træt fra dagen i forvejen, så fungerer ens hjerne i teorien stadig bare ikke særlig godt. Og så kan man begynde at stille sig selv spørgsmål, som man på det tidspunkt tror er dybe og eksistentielle, men som i virkeligheden bare er noget vrøvl. Kun klokken 4 om natten kan jeg ligge i mit soveværelse og stirre ud i luften og tænke, bliver en isbjørn flydende, hvis temperaturen overstiger 0 grader? Hvis jeg stjæler mad fra en grønlænder, kalder han mig så spækhugger? Hvis en eskimo holder housewarming, skal han så flytte igen? Kan klienterne på en SM-klinik kaldes bankkunder? Og hvis de skal have noget særligt tøj på, skal det så være smækbukser? Og skal det købes i en slagtøjsbutik? Er en grønhandler i virkeligheden en farvehandler med et meget begrænset udvalg? Hvis man er farveblind, og man får grøn stær, opdager man det så? Når vi andre skal have vores biler til syn, skal blinde så til stavekontrol? Hvad danser bedst, en tangokat eller en steppeulv? Hvis en kat er gravid, har den så et misfoster i maven? Hvis en præst er meget selvcentreret, kan man så sige, at han har et alter ego? Hvis jeg nu kun spiste papir, ville jeg så behøve at tørre mig, når jeg havde skidt? Hvis jeg malker en ko med Parkinsons syge, får jeg så milkshake? Hvis jeg malker en ko med anoreksi, får jeg så letmælk? Hvis jeg malker en ko på LSD, får jeg så mælkesyre? Hvis jeg malker en ko med PMS, får jeg så surmælk? Hvis jeg malker en ko fra Tjernobyl, får jeg så kernemælk? Hvis man bliver angrebet af Zorro, imens man sover, vågner man så med et sæt? Hvis en dværg dør, skal vi så flage på kvart? Hvis man skal sige held og lykke til en, der skal behandles for bulimi og knogleskørhed, er det så upassende at sige knæk og bræk? Hvis en luder er syg, hjælper det så at tage en uge i sengen? Og sidst men ikke mindst, hvis en vandmand parer sig med en brandmand, risikerer de så at få et dampbarn? Hvordan overlever arten, når der ikke findes en græshingst? Græshoppe. Hvis jeg skal spille vandpolo, skal jeg så have en søhest? Hvis kannibalisme er ulovlig, hvorfor kan jeg så gå ned i Brugsen og købe en dåse babymos? Hvis en smølf bliver solskoldet, bliver den så lilla? Kan man beskylde en hudlæge i Nigeria for at lave sort arbejde? Er en regnorm i virkeligheden en bogorm, der har gået på matematisk linje? Hvis en kineser får madforgiftning, skal han så på Rigshospitalet? Hvis man giver et dovendyr amfetamin, er det så bare et dyr? Hvis en vegetar har sommerfugle i maven, får han så dårlig samvittighed?
Er en visesanger en, der skal overtage, hvis den rigtige sanger dør? Når Stig Rossen dør, skal han så begrave sin stemmeurne? Spiser slangemennesker snobrød? Hvis en vampyr har set en uhyggelig film, bliver den så nødt til at sove med lyset slukket? Bliver skudsikre veste syet af hårde stoffer? Hvis et par siamesiske tvillinger giver hinanden et handjob, er det som masturbation eller blodskam? Når det blæser, bliver ugler så bange for at få mennesket deres fjer? Hvis en fuglemor og hendes unge begge to har bulimi, bliver de så nogensinde færdige med at spise? Hvis Ødipus havde været til bondage, havde der så været tale om moderbindinger? Når man er færdig på pornoakademiet, holder man så afslutningsfest? Var Jesus farfar også hans gudfar? Er en taburet noget mad, man helst ikke vil tale om? Og sidst men ikke mindst, er det en særlig god idé at have sex med et tidligere incestoffer og så sige, who's your daddy? Tusind tak for i aften.